Velkommen tilbage til Titanfall, hvor det er Captain the Flag, tror jeg nok. Eller det håber jeg på. Den gik ind på noget, som jo, Captain the Flag. Og ja, det gik fint nok sidste gang, tror jeg nok. Jeg ved ikke, om jeg er god til det eller dårlig til det. Jeg har altså haft problemer med sådan et spil, om jeg er god til det eller hvad delen jeg er. Så altså, det er pt. Lige pt. Så har jeg slået 3 Titans ihjel, og slået en hel masse robotter ihjel, tror jeg nok. Og så slog 10 spillere i alt, det kan. Nej. Det lød lidt overdrevet, synes jeg, altså, når man siger, jeg slog lige 20 spillere i alt, det var jo ingenting, altså. Ja, det er jo det, som der sker, når man er professionel, du ved, altså. Ja. Nå. Men ja, det er Captain the Flag, det kan jeg godt lide, fordi jeg har spillet Unreal Tournament i lang tid med nogle venner og sådan noget. Jeg plejede til at være tank i sådan noget. Eller ikke tank, det hedder det. Ham, som der går ind og skader mest, det er damage og sådan noget. Jeg går ind og skader alle mulige spillere, og så Nej, jeg kom til at vælge forkert. Hvad er ikke meningen? Åh, gudskelov. Fuck. Jeg kaster en granat! Come on! Dogs? Nej, du skal bare... Okay, tak. Jeg synes, det gik det meget godt. jeg var tændt. Sådan er det. Og så kan jeg ikke. Jo, jeg fik ham ikke. Nej! De er gode. Tak. Okay, jeg havde altså lidt travlt med nogle andre figurer lige der, ikke? Så jeg slapper lige lidt af. Så er ham her, tank. Tank! Væk. Tak. Oh shit. Nå. Vi tabte, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad for en hold jeg var på. Jeg var forvirret. Nej, jeg var forvirret. Kom så. Jump.
heller ikke flere kanaler. Fuck. Åh, den vil edderbakken have været god, den der. Hey, bagved mig. Fuck. Enemy have the flag. Hvorfor får de hele tiden vores flag? Ved du hvad, jeg går tilbage og passer på vores flag, mand. Come on. Hvor er vores flag? Hvad er det? Hvad? Det er okay. Jeg er ikke god til at beskytte vores flag. Nej, fuck. Okay, tak. Tak for lort. Tak, tak. Det var sgu lige det, jeg havde brug for. Kom nu, samarbejde. Kom nu, kom nu. Okay, nu er jeg forvirret. Hvor er jeg? Nej, come on! Ja, ja. Fuck det. Jeg ville prøve, om jeg kunne få fat på den fucking flag, man. Come on. Ja, vi har tabt det der 100%. Tak. Okay, det var så ikke lige det, jeg ville, men okay. Okay, nu prøver jeg lige. Nej, fuck. Hvad? Okay, tak. Forlod. Jeg følger efter dig.
Der er ikke nogen problemer, måske. Hey, fuck. Okay. Han forsvandt lige pludselig. Jeg ved ikke lige hvorfor, men okay. Captain the flag. Ah, come on. Jeg er hverken den dårligste eller den bedste. Ja, ja, jeg har deres. Hvad vil du? Jeg kunne virkelig godt bruge noget hjælp her. Nej! Okay. Vi har tabt. Det er 100%. Jeg sad fast. Okay, sej. Man får nok en bonus af en eller anden, hvis man når derop. Nej! Nej! No! Don't leave me! Oh, hvad skal jeg sige til min mor? Okay, jeg dør så rimelig mange gange, det kan jeg godt se. Men jeg synes da, det synes jeg da gik der fint nok, synes jeg. Jeg synes, det gik fint, altså. Hold op. Der må være. 11-6, godt nok. Ja, jeg synes, det gik fint, altså. Jeg synes, jeg hyggede. Jeg hyggede mig mægtig meget. Hvad nu? Det sagde jeg ikke. Jeg sagde faktisk, at jeg ville ud af den, men okay. Jeg ville skrive GG, men okay, det fik jeg ikke lov til. You are big kicken. What? Hvad? Eller der. Nå, men jeg vil være tilbage at sige mange tak, fordi I så med. Nu skal jeg lige leave. Tak. Sige mange tak, fordi I så med. Jeg synes i hvert fald, det var rigtig, rigtig hyggeligt. Nu håber jeg på, at der har været lyd og alle de ting, så jeg ikke skal starte forfra, fordi det var faktisk en rigtig, rigtig sjov gameplay, som jeg lavede der. Eller det synes jeg. Så I må have en rigtig, rigtig god dag, og husk at like, hvis I synes, at videoen var god. Så må I have en rigtig, rigtig god dag. Ses han. Hold da kæft. God dag. God dag. God dag. Yeah, man. God dag.